Hej, jeg spiller League of Legends i dag, som min fætter og min ven. Jeg spiller Nasus top, min fætter spiller Teemo mid, og min ven, han spiller Renekton jungle. Og så har vi så Fresh, eller Wayne og Fresh botlane. Så vi skal prøve at se, hvor meget vi kan få stacket det her game. Så det bliver sjovt. Vi skal ovne. Ja. Jeg ved ikke om det er troll game, men Timo, hvad må du to? Eller hvad har du opgraderet? Mit eger. Er det ikke gift? jo. Godt. På Jenna. Jeg bliver bare hen ved, hvad nu det hedder. Ej, for helvede, det er ikke nu, det skal begynde at lagge. Jeg gør det. Min FPS kom 3 gange længere ned, end det jeg er vant til. Den kom ned på 30. Og så for satan til den til. Ja. Prøv at lægge mærke til hans mund. Nå, vi skal hen og stack. Nu misser vi måske det første CS. Vi misser det første. 3 CS. Hvis også blev buff. Nej! Så fejler jeg mit første Q. Oh my god, hvad sker der? Jeg skal lige have ind og have slået en indstilling til her bagefter. Oh my god. Okay, jeg slår den lige til nu, for jeg fejler totalt. De kan jo own os totalt. De er 4 bot. Og det lægger bare totalt meget for mig. Det var ikke den, jeg trykkede på. Jo. Okay. De starter nok klogt. Jeg har ikke fået et stack endnu til mit Q. Nu har jeg fået 3 stack. Først. Jeg har fejlet så mange minions. Jeg har fået 7 minions, og det er kun den ene af dem, jeg har stacket. På grund af, at jeg hele tiden rammer forkert. Nu gjorde jeg det igen. Jeg rammer hele tiden på den forkerte. Hvad sker der? Tak. What? What? Du dør ikke, gør du? Ja. Det gør jeg bare for at få nogle liv. Okay, 2 top lane. Nami top lane. I midt. Jeg forstår virkelig ikke deres taktik. Det gør jeg heller ikke. Men det virker. Ja. Det er nok det værste. Så danser vi bare igen. Pas på. Sådan SS. SS1 bare nu. Oh my god, det er svært at stack, når det lagger.
Fucking fail. Max mit Q her. Nej, jeg stærkede den der. Hvad sker der? Okay, hvis du går ham, så kommer jeg også og går ham. Ja. Men det er bare lige sådan, hvis han dræber mig inden for... Ja, det tænker jeg også lidt. Jeg har ikke helt mange. Han skal jo bare bruge sit kur, og så slå mig 2 gange. Jeg vil lade stærke den store. Har du brug for hjælp deroppe? Nej. Okay. Nej, fik jeg ikke slået. Kom nu, hvad laver de, mand? Jeg holder den bare hen og farmer. Det er det eneste, jeg bruger early game til. Eller resten af gamet. Ej, hvor dumt, hvorfor brugte jeg ikke lige. Nå, der fik jeg lige min DMG i smag. Vores fresh, han har mange. Har han mange DMG? Ej, kills. Timo, skal du have blå buff? Nej. Det er han bare vant til efter mig, at jeg siger, at jeg skal have blå buff. Huh? Så tager jeg den. Du kører jo ikke engang i cooldown. Det er helt glemt. Jeg tænkte, du kører ikke på mana. Hvad fanden skulle du bruge den til? Jeg kunne faktisk godt bruge den, hvis den bare havde været der, hvor rød var i stedet for. Du går bare til deres. Det skulle da alt for farligt, så skal du hjælpe. Jamen, så kommer han. Jeg skal leve 100 stacks først. Okay. Timo, er du klar? Må jeg sige. Godt, det der. Kom så. Godt. Pis. Okay, væk. Nej, stil dig. Ej, bare væk. Ej, du kan bare tage ham. Du kan bare tage ham, tror jeg. Ej, væk. Kan du bestemme dig? Ja, nu kan jeg. Hvis du har... Nej. Jamen, det er altså... Nej. Okay, så kommer jeg op til dig. Jeg har mange, der Nej, bare lige for midt. Hvad? Har du hjælp med, eller I brug for hjælp med, eller hvad? Nej, ikke mere. Godt, så går jeg top. Der har han i hvert fald brug for hjælp. Nej, det. Find ud af, når jeg ikke har holdt. Har du ikke holdt? Nej. Pas på, I han kommer. Jeg har sgu næste.
Hvorfor går vi egentlig ham? Jeg går ud den forkerte. Jeg fik kill. Åh, Jeg har bildt min mor, at jeg skal til håndbold i morgen, jo. har du? Ja. Men du må Tror- godt komme op og hjælpe, Frederik, når der er din laner er oppe også, så må du godt komme op og hjælpe. Fordi så havde de ikke fået tower. Det. Jamen det er for sent nu, jo. Du kan bare gå med igen. Nej, nu åbner vi den. Det er stadig for sent, Frederik. Vi kan ikke se dem. Men hvis du kan se dem, så... Så siger du lige, hvor de er henne. Pas på. Kom op og hjælper dig. Op til mig. Ja. Godt det der. Master, Vi han tager kommer. Master, han kommer. Ja. Jeg har en. Tak. Okay, vi finder Marci. Jeg har fundet dem. Hej ham. Sådan, mand. Sådan spilles det bare. Blev du da også det store? Ja. Nå, skal du have den der blå buff der? Ja. Jeg fik lige 3 kills der. Ja, der blev lige lidt fint. Fik du dem stacket alle sammen? Ja. Godt. Alex, Mm. har du sådan lige ved siden af det der sted, hvor du også kan bruge som mus på din computer, på din bærbar, så ved siden af er der sådan en lille prik, der lyser eller et eller andet. Hvad? For der er sådan en orange prik, der lyser ved siden af mit... Ved siden af dit hvad? Det i stedet for en mus. Hvis man ingen mus har, så kan man bruge den der. Også til at klikke på under tastaturet. Under tastaturet. Jeg fattede bare ikke en skid af det, du lige sagde. Under tastaturet. Det er lige meget, Frederik. Du skal vise mig det, før jeg fatter det. Altså, jeg fattede det sådan, som hvis jeg nu... Eller, hvis man nu tog tastaturet, og så vendte det om, så kunne man bruge den som mus. Nej, Nej, så kan jeg godt. neden for tallene, der står, som du kan skrive med. Ja. Den der, hvor man kan styre pilen rundt på skærmen. Ja, Uden at have en mus. ja. Ja, den der mousepad der. Ja, lige ved siden af den, der har jeg sådan en lille orange plet, der lyser. Og den lyser ikke altid. Nogle gange lyser den, andre gange lyser den ikke. Og det er ikke fordi, du har slået det fra, så. Det er den der mousepad, du slår fra til. Nå, hvordan har jeg så lige gjort det? Det er ved at trykke på den her knap der. Det skulle gerne være en knap, der er der. Nej, det er det ikke. Nå. Så ved jeg det ikke. Jeg er nok kommet til at trykke på et eller andet andet sted. Oh shit. SS. Ingen sad. Glemt at sige, de har været væk fra den What lane. the fuck? Jeg stacker bare turreten. For shit. Hvad så? SS. Er det jo tæt på at døde der? Ja. Master, han kommer op. Ja. Ja, jeg går væk. Han kommer bagfra. Boller han mig bagfra. Han er da nasty, he?
Han er en lille fræk sag i dag. Og jeg tror, der vist nok lige trynde mere om der. Hej Erik. You didn't lock the door. Nej, det er ikke det. Det er Marie der lige ved. You didn't lock the door outside. Du er rigtig sød, du kan sige den her tur. Det kan jeg. Det er min yndlings. Vi er så langt inde i gamet, at jeg har ikke engang et kill. Vi er 16 minutter inde. Langt og langt. Ja, det er. Men det er også fint nok. Altså, det er ikke fint nok, at du ikke har nogen kills, men... Jeg er så heller ikke død. Nej, se, så det er Og jo... så har du et assist, så det er jo... Jamen, det er ikke fint, men det er godt nok. Det er bedre end ingenting, ja. Okay, jeg er heroppe, Alex. Anna og Maria, eller Anna, og hvad hun hedder det? Det er jeg sådan set lidt ligeglad med. Jamen, hvis du nu ved, hvor de er henne. Hvor fint skulle jeg vide, hvor vi er henne? Shit, de er her, mand. Jeg kommer. Jeg går bare med hende der, på grund af at det... Jeg vil rigtig gerne te i morgen. Fanden, har du smadret tower? Nå ja. I morgen. Master, han kommer Det kan bag du bare jer. komme ned på i morgen tidlig. Det var det, jeg mente. Ja. Yes, man. Fuldstændig. Og du skal da bare lige dø, hva'? Lige lagt sengetøj på, ikke? Og den tower har du ikke fået smadret. Og jeg kommer op og siger og lukker ned 10:30. Ja. Okay. Så du skal have lagt sengetøj på inden da. Er den aftalt? Ja. Super. Nej. Husk det, ikke? Så du Ja. ikke står 10:30 ven. Og skal lægge sengetøj på for dig. Jo. Er det i orden? Ja. Det er godt. Det var lidt lort, jeg døde der. Ja. Nej, men jeg tror, jeg skal have noget... Jeg kører lidt tank. Ja, det plejer jeg altid at gøre, ja. Hvor mange AP har de? Jeg har ikke specielt mange. Jeg køber en Sunfire Cape, så. Ja, de har 2. Jo, jeg synes, det er nederen, jeg står i sand 10:30. Skal du det? Ja. Jeg TP'er bare lige bot lane. Jeg køber også en sådan vej game. Boom! Jeg skal have 600, når jeg stacker her. Wow, har jeg så mange stacks? Jeg har allerede 228. Jeg ved ikke, om det er mange, men det synes jeg, det er ok. Wow. Jeg krittede lige 900 med et Q. Wow, huh? Bam! Jeg kan mærke, at det her det bliver et rigtig sjovt game. Jeg krittede 600 på Draven med et Q. Og så bagefter kritter jeg lige lidt med her. Selv ved min farmor, som synes, at vi alle sammen har godt af at komme tidligere i seng og alt muligt, må vi være i seng til kl. 12 hver dag. Og hvis vi føler os trætte, så skal vi gå i seng lidt tidligere. Nå, er det teamfight uden mig?
Det er jo ikke sjovt. Det er sådan set kun mig, der faktisk er. Jeg skadede 500 uden krit med mit ku. Kom der. Det er kun lige 20 minutter endgame, og jeg har 300 stacks. Sådan stacker man, Dennis. Den her, den har du. Jeg har vist også råd til min. Bye. GG. Vi ses, guys. Peace out.